Velkommen til den digitale bogreception sammen med LearnX for den her bog. Generation, der skal redde verden med lidt hjælp fra os andre. Forstå, hvordan de unge sætter skaber vores fremtid. Og det er en bog, jeg har skrevet, som udkom i onsdags. Og den handler om din generation. Og det, som faktisk er vigtigt for mig at fortælle, det er, at det er en kærlighedshistorie. Det er jo en sociologisk, fænomenologisk forklaring omkring en generation. Men mest af alt er den en kærlighedshistorie til din generation. Det kan man tydeligt mærke, når man har den mellem hænderne. Og jeg er så taknemmelig som sætter for, at du har skabt den her bog. Som et modsvar på den klage, jeg i hvert fald ofte hører, der er, vi kan ikke nå de unge, vi kan ikke forstå de unge. Og klagen den anden vej fra mine jævnaldrende sættere, de misforstår os, eller de forstår os i hvert fald ikke. Og det er jo her, din bog sætter ind, Emilia. Men vi kender jo også lidt hinanden. Det gør vi nemlig. Vi har kendt hinanden i mange år faktisk. Vi har lavet en podcast sammen, Ustyrlige Kvinder har det sjovt, eller bare Ustyrlige Kvinder, ikke? Og du læser også sociologi og er i gang med din master, yes. Ikke? Dit speciale, og er færdig lige om lidt faktisk. Ikke? Ja, og har også fingrene nede i ungdomsforskningen på KU. Så vi har haft mange overlap. Tak for at invitere mig ind. Jamen, det er en kæmpe fornøjelse. Også fordi, at du jo kan sætte ord på, hvordan det er at være sætter, og du så også har en masse informationer igennem dit arbejde og igennem dit studie. Og en af de ting, som jeg faktisk gerne vil starte med at folde ud, fordi det er jo netop det, som du også siger, vi forstår dem ikke, og vi kan ikke nå dem. Det er ligesom at fortælle grundlaget for, hvorfor at der er så stor forskel på sætterne og de andre generationer. Og noget af det, som jeg synes, der er det allersjoveste ved den her nogle gange manglende forståelse, det er, at rigtig mange af generation X, som er dem, der er født cirka mellem 1960 og 1980, er ofte sætternes forældre. Og sætterne er jo født mellem 1995 og 2010, så de er imellem 13 år gamle og 28 år gamle. Og derfor er der rigtig mange af dem, der kommer ud på arbejdsmarkedet de her år. Og samtidig er de en af de allersværeste at tiltrække og især at fastholde. Og det her fastholdelse er også noget af det, som jeg skriver noget omkring, at fastholdelse er der jo ikke rigtig nogen, der i virkeligheden ønsker at være. I stedet for skal man arbejde med tilknytning. Det, som rigtig mange festivaler er dygtige til. Og hvorfor skal man gøre det? Jo, fordi sætterne er opdraget af forældre, der har fjernet en stor del af det hierarki, der ellers har præget rigtig mange generationer. Altså den måde, man er opdraget på. Det har ofte set sådan her ud, at forældrene har været øverst i hierarkiet, der har været en distance ned til sætterne, eller til deres børn, og så var opgaven, hvis man var en god forælder, ligesom at få trænet børnene op igennem den distance, det hierarki, som også spejlede det hierarki, der var i samfundet. Men sådan her er der meget få sætter, der er opdraget. De fleste sætter er opdraget sådan her, og i virkeligheden sådan her. Der er en forestilling om, at man har et nært, intimt, følelsesmæssigt forhold til sine børn. Det er ikke bare privat, det er faktisk også fra statens side, at man har en forventning om, at man er en god forælder, når man er det. Altså når man har et nært forhold til dem. Og den måde, det udmønter sig på i hverdagen, det er, at der er rigtig mange. Det er, at forældrene har opdraget de unge ind i det, man kalder et familiedemokrati. Hvor de har inviteret dem ind til familiens beslutninger, så sætterne har været trænet i at få lov til at blive hørt, at være vigtige, at argumentere for, hvad de synes er vigtigt, for eksempel, hvor man skal tage hen på ferie, og at få lov til, at deres virkelighed var lige så vigtig som forældrenes. Det er én ting. Så det vil sige, at de er opdraget meget mere ligeværdigt, end vi har set det tidligere, og de har den træning i det, og de kan mærke, at de er vigtige. Den anden ting er, at X'erne har givet dem adgang til rigtig mange følelser som forældre ved at spørge dem ind til, hvordan føler du, hvad mærker du, hvad har du lyst til, hvad siger der noget, osv. Og det, der er jo interessant, det er, at begge dele, det her med at være ligeværdig, blive inddraget i beslutninger, få lov til at give udtryk for sig selv, være i kontakt med deres egne følelser, det er det, de tager med ind på en arbejdsplads.
Og det, de møder på arbejdspladsen, er ofte et hierarki og en eller anden grad autoritær ledelse. Er det noget, du kan genkende, Frederikke? Det kan du tro. Jeg tror ofte, en personlig erfaring, jeg i hvert fald har mig, som jeg måske ikke er den eneste sætter, der brænder inde med, det er at være vant til at stille kritiske spørgsmål, og som du beskriver, at blive involveret af autoriteter, i hvert fald autoriteter omkring mig. Så når jeg går på arbejde og sidder omkring mødebordet med mine ledere eller kollegaer, så blander jeg mig. Og så er jeg kritisk i forhold til, hvordan løser vi opgaven bedst, hvordan kunne vi ellers løse den. Og det er ikke altid, at det er lige let at sidde i den position. Jeg har i hvert fald ofte mødt en modstand, eller en forståelse af mig og min kritiske tilgang som et udtryk for flygtighed, eller for, at jeg ikke er pligtopfyldende, at jeg prøver ligesom at stille spørgsmålstegn ind i konteksten. Og gøre dem usikre måske? Ja, det tror jeg virkelig. Hvad det egentlig er et udtryk for, det er en enorm commitment og enormt engagement fra min side af, i forhold til faktisk at løse opgaven på bedst mulig vis. Og derigennem de mange kritiske spørgsmål, som min generation måske stiller, eller som ledere oplever, at min generation stiller, faktisk er et udtryk for virkelig gerne at ville, og virkelig gerne at ville gøre det bedre. Så jeg tror, at der, hvor man som leder skal være allermest nervøs, det er, hvis man sidder med en sætter, der er helt stille, som ikke blander sig. Det synes jeg, altså det er ret genialt sagt, fordi det er jo noget af det, som jeg oplever også. Altså det er lidt ligesom i et forhold også. Ja. Når man holder op med at skændes, så er det fordi, man er ved at blive skilt. Ikke? Altså det er det der med, at man egentlig ikke interesserer sig for det, der foregår. Og hvis man har haft den træning, som rigtig mange af jer har haft, med nogle forældre, der virkelig har ville involvere jer i alt muligt, og som også har vil give det væk, som de ikke selv fik, men som de måske gerne ville have haft, nemlig en større grad af involvering og forståelse og imødekommenhed og interesse, altså simpelthen nysgerrighed på, hvem du er. Ikke? Altså, så er det, at der opstår en anden måde at være sammen på. Ja, plus vi er toptrænet i at sætte ord på, hvad vi tænker og hvad vi føler. Ja. Så på den måde skulle vi jo egentlig være ret let at arbejde sammen med. Ja. Men det er så godt. Fordi det, der er så interessant, og det jeg oplever gang på gang, når jeg er ude og holde de der foredrag, som efterhånden har holdt, altså hundredvis af omkring netop sætterne, det er jo, at rigtig mange ekserforældre, ikke, de elsker, når I gør det der, og sådan ligesom involveret og sådan noget. Altså en af de klassiske er de der medarbejderudviklingssamtaler, der foregår hen over spisebordet, dem er der rigtig mange af. Og for eksempel, hvis det ene barn, sådan et større barn, siger, at jeg fik 4 i min opgave, ikke? Hvor forældrene sådan, det kan simpelthen ikke være rigtigt, jeg har jo selv været med til at lave den, jeg ved, den er til et 10-tal, nu skal du høre, hvad du skal sige til din leder, ikke? Eller til din lærer. Ikke? Eller den anden vej, at jeg ser også, der er rigtig mange, din generation, som coacher deres forældre og siger, prøv at høre, mor, du kan fandme dig ikke som leder gå hjem tidligt, hvis du så forventer, at dine medarbejdere bliver der længere tid. Så der er den der konstante udveksling. Men det har vi faktisk en video om. Ja, skulle lige til at sige. Vi har nemlig en video. Mads Byder fra Help PR har nemlig været så sød at lave en video, hvor han siger lidt om, hvad det er, han oplever som leder. Hej, jeg hedder Mads, jeg har Help Kommunikation, og vi er 25 medarbejdere, og jeg vil tro, at omkring 10 af dem er sættere under 28 år. Hvis jeg skal sætte ord på, hvad oplever jeg mest omkring sætterne kontra gamle dage, så er det nok det her med friheden og frihedsgraden, som man ikke alene søger, men som man også kræver. Det mest interessante med den frihed og sætterne, det synes jeg faktisk er det her med lokationsfrihed, hvis man kan kalde det. Altså, hvornår er de på arbejde, og hvorfra, og i hvilket tidsrum. I dag er der en, der sidder i toget på vej til Fyn. Der er en anden, der arbejder fra et bordtennisbord i et sommerhus. Altså, det er bare blevet både fair og helt i orden, og så længe man kan sige, at vi kommer i mål med vores produkter og vores services, jamen så prøver vi at være så uafhængige af den her lokation som muligt. Og jeg tænker i dag, er der ikke en bagside af at have al den frihed, vi har blandt andet her hos Help, altså at specielt de unge i de der første 2-5 år også er meget væk fra arbejdspladsen. Altså, det er et krav, et ønske, det er en del af at få en hverdag til at kunne gå op, men jeg kan ikke lade være at spørge, er det måske farligt, fordi det er også der, man er allermest koncentreret, får fyldt rygsækken med kompetencer og andre ting på arbejdspladsen. Så, Og jeg er virkelig taknemmelig for måden, Mads sætter ord på både hans relation til hans yngre kollegaer,
og som leder hans måde at være nysgerrig på. Han har skabt et rum, hvor han har inviteret dem ind og givet dem fleksibiliteten til at tage deres arbejde med sig rundt. Men han glemmer ikke også at være lidt kritisk i forhold til det fællesskab på en arbejdsplads, han kender til. Ja. Og i stedet for at sige, hvorfor skal de tage deres computer med i toget, og kunne de ikke bare møde op på arbejde kl. 8 om morgenen, det er sådan, vi altid har gjort, det er sådan, vi er mest produktive. Så giver han dem plads, men han har også fat i dem i forhold til at sige, hey, er der ikke noget fedt, det fysiske kontor kan? Og på den måde, så skaber han jo en dialog, altså en invitation til at tale sammen om, hvordan arbejder vi bedst sammen. Og det er jo faktisk, når jeg læser din bog, den invitation, jeg bliver grebet af den forståelse, du skaber. Men jeg ved ikke, om du vil sætte nogle ord på, hvad betyder den invitation egentlig for dig? Jamen det betyder det hele faktisk. Altså det er derfor, jeg kalder den en kærlighedshistorie. Og det blev meget tydeligt for mig. Altså en ting er, at jeg har jo selv 3 sønner, der er fra generation Z. Så helt personligt er jeg jo vanvittigt interesseret i, hvem I er. Men også som sociolog og som samfundsborger simpelthen. Altså er jeg meget nysgerrig på, hvem I er. Fordi det har jo altid været sådan, at det de unge gør i dag, det er det, som resten gør i morgen. Og det vil sige, at I viser os fremtiden. Og det synes jeg faktisk er ret vigtigt at være opmærksom på. Så hvis man er interesseret i fremtiden, så kig på, hvad de unge gør. Og så begynder det at vise noget i retning af, i hvilken vej vi går. Men også fordi, at vi har jo den her generationsdynamik, hvor man netop jo giver det væk til sine børn, som man ikke selv fik, men som man måske gerne ville have haft. Og det vil sige, at meget af det, I udlever, kommer måske i virkeligheden fra nogle af de længsler og drømme, vi selv har haft. Altså de tidligere generationer. Og det, jeg synes, der er det smukkeste, det er jo, at vi er fuldstændig vævet ind i hinanden på alle mulige ledere og kanter, og vi er konstant afhængige af hinanden. Så i stedet for at blive ved med at snakke om den der generationskløft, så skulle vi meget hellere se på, hvordan vi kan smide det der K væk og lave et generationsløft for hinanden, ved hele tiden at lære hinanden. Og det, han taler ind i, det er faktisk 2 ting, som jeg ser det. Den ene er, at som du selv er inde på, det der med, at det er meget fedt, at han ligesom holder os på sit eget. Kunne det ikke være meget fedt, at vi er fælles? Det er en af de største fordomme, jeg oplever, som er ude alle mulige steder, det er, at man endelig ikke må stille krav til sætterne. Fordi hvis man gør det, så forsvinder de. Og det er fuldstændig misforstået. Fordi, nu kommer jeg til at sige I om jer, men altså, jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal gøre det. Men rigtig mange sætter vil faktisk vildt gerne have krav. Fordi det rammer dem ind. Altså når man ser på, hvordan dit sætterliv er i dag, så er det jo totalt grænseløst i forhold til, hvordan det har været tidligere. Jeg fatter ikke, at I nærmest kan stå op og gå rundt, fordi ja, altså, I har simpelthen så mange ting, der går ind, så mange livsområder, I skal have styr på. Det har jeg også en oversigt her i bogen over, hvordan det var at være et ungdomsliv i min generation, og hvordan det er at være et ungdomsliv for jer. Der er mange, mange flere livsområder, som I skal holde styr på. Og 24 timer er bare ikke nok. Og samtidig lever vi også i det, man kalder for accelerationssamfundet, som betyder, at hastigheden er hele tiden hurtigere og hurtigere og hurtigere. Så I skal løbe hurtigere og hurtigere og hurtigere, bare for at blive stående. Ikke? Og vi lever også i præstationssamfundet, hvor at eliteniveauet nærmest gået hen og blevet normalniveauet, og normalniveauet er gået hen og blevet taberniveauet. Og jamen, det er for at sige, at alt det her gør jo, at I lever en meget grænseløs tid. Og derfor har I faktisk brug for nogen, der laver en ramme for jer, ikke? Og holder jer. Ikke? Ja. Og det er egentlig også en af de fordomme, jeg møder. Jamen, du er sådan en, hvor alt bare skal flyde, du skal stille spørgsmålstegn ved det hele, alle kasserne skal brydes. Hvor vi egentlig har brug for en kærlig hånd i ryggen, eller tit efterspørgt. Måske vi bare spørger om dem på en anden måde, end set tidligere. Og det er derfor, jeg sætter stor pris på, at Mads også inviterer ind på den måde, i måden han spørger på. Ja. Og der er ikke et klart svar til ham. Jeg tror bare, det handler om at blive ved med at gøre det, Mads gør. Ja, og vende retur. Ja, og det han faktisk gør, og det han åbner for, som jeg også ser, er en af de ting, som begynder at blive vigtigere og vigtigere, altså for alle ledere, men i det hele taget at have som en kultur i en organisation, er det, man kalder gensidig mentoring. Fordi det han jo i virkeligheden er virkelig god til, det er at sige, okay, jeg giver dig noget, men jeg lytter også til, hvad du siger, og så coacher du mig. Ja. Og det synes jeg, man skal til at gøre meget mere af fremover. Fordi det også fjerner den der distance, det der hierarki, og netop gør det der med, at man er fælles om det. Ja. Og det siger faktisk også noget om den lederskikkelse, som jeg har været inde og kigge på her i bogen.
hvad er det for en arketypisk lederskikkelse, man kan lade sig inspirere af, hvis man gerne vil være leder for sætterne, for jer, ikke? Og der er jo, altså hold nu kæft, der er virkelig mange arketyper inden for ledelse, men der er en særlig, som jeg synes er vanvittigt interessant at arbejde med, og selvom den har masser af skyggesider, for det har den, så går den ind og spejler meget af det allervigtigste, som jeg i hvert fald ligesom kan læse mig frem til, snakke med jer frem til og se er det vigtigste. Og den lederskikkelse er det, man kalder guruen. Altså en guru, som er helt overordnet en, som skaber mening for andre, som de frivilligt tilslutter sig. Og hvis man gør det, jamen, så bliver man en del af en bevægelse, et fællesskab, og når man gør det, jamen, så udvikler man sig selv. Og det, som guruen gør, det er, at den skaber præcis rammen for alt det der. Og i stedet for at placere sig oppe i systemet, så den rigtig dygtige og sunde guru placerer sig i centrum af systemet. Så bliver sådan en energimæssigt kraftcenter for idéer, relationer, opgaver osv. At det er noget, du kan ligesom relatere dig til. Altså, hvis Mads virker jo lidt guru-agtig, ja. Altså, fordi han er åben over for det, og han har også sine egne holdninger og sådan noget. Bestemt. Jeg tror, det får mig til at tænke på en samtale, jeg havde med en af mine gode kammerater, som også er sætter og har været 2 år ude på arbejdsmarkedet, og egentlig havde et job, han satte stor pris på. Han blev forfremmet, han fik sin bonusser, det var inden for et arbejdsområde, han går op i og brænder for. Og så sad vi og drak en kop kaffe, så sagde han, jeg tror sgu snart, jeg smider håndklædet i ringen, Fred. Og så siger jeg, hvorfor det? Jamen, og du er lige blevet forfremmet, og du har sådan en dejlig fremtid der for dig. Det er spot on. Jamen, jeg kan simpelthen ikke bygge en relation til min nærmeste leder. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal nå hende. Og så siger jeg, hvorfor er det så vigtigt for dig, når alt det andet ligesom spiller? Dine arbejdsopgaver, siger du, også er spændende. Men det er fordi, der ligger noget erfaring for mig, noget menneskelig erfaring for mig hos hende, som jeg går glip af, som jeg simpelthen ikke kan hente, og som ikke bliver en del af min hverdag. Som er meget vigtigere for, at han faktisk trives og er tilfreds, end alt muligt andet. Og det synes jeg bare er sådan et fint, ærligt udtryk for, hvorfor er det vigtigt for os at have en personlig relation til vores ledere. Det er ikke nødvendigvis, fordi vi er sårbare, eller fordi vi ønsker at nedbryde hele hierarkiet, eller ikke har respekt for autoriteter. Det handler faktisk om en respekt for den menneskelige erfaring, vores ledere går rundt med, og som vi er vant til at have adgang til gennem vores forældre, gennem vores skolelærer, og som vi er opdraget til at hente fra og støbe vores egne forestillinger og løsninger sammen ud fra. Så det er egentlig det er et udtryk for. Altså, det kan jeg bare spejle mig rigtig meget i. Jeg tænker heller ikke, at vi er de eneste 2 i hele verden, der kan mærke, at det er det, der rykker. Og det jeg faktisk elsker ved det, du siger, det er netop det der med at få adgang til en erfaring. Og det er jo også noget af det, som jeg har set rigtig meget hos jer. At det handler ikke om at få viden, for det kan I få hvor som helst. Altså, det er jo ikke for ingenting, man kalder YouTube for StudyTube. Ikke? Altså, man kan få alt. Det I ikke kan få, det er jo netop skills. Altså de der kvalifikationer, træning i at være en del af et fællesskab, hvor man løser nogle opgaver. Det kan man simpelthen ikke YouTube sig til. Det skal man have lov til at gå ind i. Ja. Og det fortæller Bodil faktisk noget om, fordi vi har en video mere. Bodil Ismiris, som er administrerende direktør for lederne, har også været så sød at give et input til, hvad det er, hun ser hos sætterne. Generation Z'erne, det er sådan en generation, som har fået et markat om, at de er sådan en feedback-hungrende generation. Det er sådan en generation, som rigtig gerne vil have masser af ledelsesmæssig attention. De vil anerkendelse, de vil vide, om de er på rette spor, og de vil være med. Men jeg vil godt lige stille spørgsmålstegn ved det der med feedback-hungrende, eller om de i virkeligheden er modige. Fordi det, de beder om, det er måske i sin kerne ret menneskeligt. Og i virkeligheden er det måske noget, som vi alle sammen rigtig gerne vil have. Nemlig opmærksomhed fra vores ledere. Hvem vil ikke gerne være med? Hvem vil ikke gerne have at vide, om man er på rette spor? Så måske skulle vi vende blikket indad, os ledere, der sidder nu, og måske i virkeligheden spekulere en lille smule over, om de i virkeligheden har mod nu til at sætte ord på noget, som faktisk også betød rigtig meget for os dengang vi trådte ind på arbejdsmarkedet, men hvor vi måske var knap så insisterende. Det er fedt.
Det er fedt at høre Bodils take på det, også med hendes erfaring og alle dem, hun har været ude at tale med i sit arbejdsliv. Både sætterne og ledere, der kæmper med at få det hele til at hænge sammen på arbejdspladsen. Jeg tror, det jeg bider mest mærke ved, eller i, det handler om det er et gensidigt ansvar for at få tingene til at fungere. Og jeg havde sådan en sjov oplevelse på min arbejdsplads her forleden, hvor vi er 2 sætterkollegaer, hvis jeg må kalde os det, og så har vi en ekser-leder. Og han er rigtig god til at passe på os, og vi havde lige haft en samtale om, hvor er det fedt, at vi bare har haft totalt fri til at skrive vores eksamener, og hvor er det fedt, at han er så god til at spørge ind til, hvordan vi har det, om vi trives, og om der er noget, der skal gøres anderledes. Og så vender min kollega sig om, som også er sætter, og siger, hvornår holder du egentlig fri? Sidder du og retter artikler om aftenen rundt om spisebordet med dine børn? Eller hvornår er du sådan helt afkoblet? For vi har altid dig tilgængelig. Og så stoppede vores leder lige op og tænkte et øjeblik over, ja, hvornår holder jeg egentlig fri? Og så havde vi en fin samtale om det bagefter. Men jeg tror, et kort øjeblik, der mærkede jeg, hvad invitationen kan. At det ikke kun handler om, at ekserne skal give os en masse på arbejdspladsen, eller tilpasse sig en særlig måde, eller nogle vilkår, vi tager med os ind. Det handler lige så meget om at åbne op for, at det kan skabe plads til en sårbarhed, eller en anden måde at være på for ekserne. Ja, jamen altså, og det er jo også sjovt, at han slet ikke selv har tænkt over det. Det tror jeg dog, han har, men måske ikke så aktivt, som vi tvinger ham til at svare på det her. Og det taler bare rigtig meget ind i, hvordan at generation X i virkeligheden var unge, fordi dengang, der handlede det rigtig meget om at præstere og performe hele tiden. Ja. Og det handlede, X'erne var meget en reaktion på den kollektivisme, som definerer meget generationen før, nemlig boomerne, de meget udskældte boomer, hvor det handlede om kollektivisme og fællesskaber, de store fællesskaber osv. Og X'erne, der handlede det rigtig meget om autonomi, selvstændighed, uafhængighed og performance og præstation. Og det vil sige, at man var god, og man tog ansvar for fællesskabet faktisk ved hele tiden at bare skabe de der resultater, arbejde hårdt, æde sig selv den ene gang efter den anden. Ligesom Bjarne Riis gjorde, da han vandt Tour de France, og hele tiden blev ved med at lave en masse løb. Helt modsat af Vingegaard, som jo vandt Tour de France, og så holdt han 2 måneder fri. Og derfor så er det interessant, at I så stiller os de spørgsmål tilbage, og ligesom tvinger os til at sige, okay, nu har du lært mig noget om måske større balance, ved at spørge ind til det osv. Men jeg glemmer selv at gøre det, og der hjælper I os jo. Og det er jo lige præcis den der dynamik, som jeg elsker simpelthen ved generationer, og det er det, jeg er så træt af, at man altid taler om den der kløft, de der forskelle, de der konflikter, der hele tiden kommer ind, fordi vi har brug for faktisk at finde ud af, hvordan vi skaber det, altså også når vi kigger på vores samfund. Man taler om vilde problemer, der kommer flere og flere af dem, vilde problemer, de der komplekse problemstillinger, som kræver innovation og mange fagligheder på kryds og tværs, for at kunne blive løst. Ikke? Og det kan vi altså kun, hvis vi arbejder sammen. Ja, så det er måske ikke, fordi I ikke har tænkt over de her ting, men det at skabe plads til aktivt og adressere dem i et arbejdsliv og tage dem i brug, kan være en ny læring fra begge sider af. Jeg var i radioen for at snakke om bogen, hvor at Chris Petersen, hvis der er nogen, der vil høre det, P1 i kulturen, hvor Chris Petersen siger, at da han arbejdede i New York på et tidspunkt, så havde han så en leder, som sagde, okay, hvis du skal græde, så må du tage dine tårer udenfor. Ja. Og det var bare, det er jo en vild ting at komme med som leder, og sige, hvis du er på et arbejde, og det arbejde gør dig så skide hamrende ked af det, at du skal græde, så gå udenfor, for du skal ikke belemre os med det. Altså, det er arbejdet, der har gjort det. Og det er jo interessant, fordi det var de værdier, der ligesom var dengang. Og det er lige præcis det, I går op imod. Og det er det, jeg synes, der er så smukt ved det, at I giver os det tilbage, og tvinger os til at forholde os til det. Og det er også derfor, at jeg i bogen faktisk har lavet 3 spørgsmål. Jeg har lavet 3 spørgsmål, som man kan bruge hele tiden til i virkeligheden at skabe den her invitation til at skabe et fællesskab. Og de 3 spørgsmål er nogle meget enkle spørgsmål, det må man sige. Men de er også meget dybe, hvis man går ind i dialogen på dem. De 3 spørgsmål er, hvem er du? Hvordan er vi sammen? Altså det der med at invitere ind og sige, okay, nu er vi et nyt fællesskab, der er kommet nogle nye ind. Hvordan laver vi så en gruppe? Og til sidst, hvad er det for en verden,
vi gerne vil skabe. Fordi vi har brug for at finde ud af, hvordan vi bruger os selv ind i fællesskabet. Og det, jeg ser meget ved jer også, det er, at I gider simpelthen ikke at spilde tiden. I vil være med til at gøre den der forandring. De skal give mening med det, I laver. Og det kender jeg jo også fra dig. Altså, det søger du hele tiden, når du arbejder, ikke? Jo, det tror jeg, der er mange. Vi er jo også opdraget til at søge det. Vi er opdraget til at tænke stort om verden og om os selv. Og mange af os har nok lidt været vores forældres lille projekt, som har fået tudet ørerne fulde af, at du kan lige, hvad du vil. Så det er jo også den energi, vi tager med os ud i verden. Ja. Og den usikkerhed, vi tager med os ud i verden i forhold til, hvornår man så lykkedes. Ja. Så jeg er helt enig. Og jeg synes, det er så fint i bogen, Emilie, hvordan du ligesom væver fakta og statistikker og sociologisk teori og erfaringer og kærlighed og bare sådan en tv-serie. Ja, tv-serier. For det gør det enormt relaterbart. Det er ikke sådan en tør faktabog, man hiver ned fra hylden. Det er faktisk noget, man kan mærke og føle, fordi du bruger så meget forskellige materiale. Og du er også sådan lidt en særlig sociolog, kan man vel godt sige, der tager dig friheden til kreativt at skabe fortællinger og forståelse, som vi alle sammen kan bruge. Og jeg ved, alt det ligesom de 3 spørgsmål, som jo er det, du har kogt det ned til, som er et værktøj, man kan bruge i hverdagen, både fra sætterne til x'erne og fra x'erne til sætterne. De skal på en eller anden måde føre hen til en følelse af mere ontologisk sikkerhed, som er et grundvilkår for, at vi fungerer både som unge og som ældre og som gamle. Som jo er en sikkerhed i egen væren, men du har en ret særlig måde at beskrive det på. Så jeg ved ikke, om du vil sige lidt om det, for jeg synes, det er så rammende. Jo, altså det er... Man taler rigtig meget om psykologisk tryghed i dag, og det er et virkelig godt begreb. Men jeg synes, der er et begreb, der kommer før psykologisk tryghed, og det er nemlig ontologisk sikkerhed, som helt grundlæggende set jo betyder, at man føler sikkerhed i sin egen eksistens, i sin egen væren. Og det er jo det, som en del af jer er udfordret af. Jeg har en hel del i bogen, der handler om jeres stigende mistrivsel, altså din generations stigende mistrivsel, og hvorfor det er der. Måske mindre om, hvad man kan gøre ved det, men ontologisk sikkerhed er faktisk en af de ting, man kan arbejde med, fordi det handler jo om, hvordan man kan skabe den der grundlæggende eksistentielle sikkerhed i, at man er i sit eget liv, og at der er en sikkerhed i det liv, man har. Og jeg kan godt forstå, at der er masser af unge, der har en masse usikkerhed i det, netop fordi der er så mange ting, der går ind over. Men hvis man koger ontologisk sikkerhed ind til essensen af det, så siger ordene faktisk præcis, hvad essensen er, nemlig ontologisk sikkerhed. Og hvis man tager de 2 forbogstaver, så bliver ontologisk sikkerhed til et os, et vi. Og det er lige præcis det, der er ontologisk sikkerhed, at man er en del af et fællesskab. Så hele bogen er i virkeligheden i høj grad en invitation til netop, hvordan skaber vi fællesskab? Hvordan gør vi det her sammen? Fordi vi kan kun løse problemerne sammen. Og vi har, altså det er jo essensen af vores liv, det er de andre. Ja, og vores løsninger bliver meget bedre, når vi får os alle sammen i spil, uanset hvor gamle vi er, uanset hvad vi kommer med. Præcis. Så det at skabe et godt fundament gennem forståelse, for at vi kan gøre det, er bare key. Og det er det, din bog kan langt hen ad vejen. Og det er jo det, sociologien i virkeligheden gør, ikke? Jo. Så tak, Emilia. Tak for at invitere os ind i det her rum gennem din bog, som vi kan tage med os ud og skabe inkluderende fællesskaber, uanset hvor vi går. Tak for det. Og bare her til sidst vil jeg lige se, at bogen består af 3 dele. Den første beskriver, hvem de unge sætter er. Den anden del handler om deres mistrivsel. Og den tredje del om sætterne på arbejdspladsen. Og den er nemlig en blanding af historier, fortællinger, teorier, statistikker, undersøgelser. Altså en lang fortælling om, hvem de er, og så slutter den på et håb. Fordi jeg har i hvert fald utrolig meget håb for jer. Og jeg er faktisk dybt taknemmelig for jer, for jeg synes, I er den sejeste unge generation. Men I har banet vejen for os, kan man jo sige. Så er det sød. Ja. Så tak for at komme ind, Frederikke, og snakke om det her. Og tak fordi, at du kiggede med. Jeg håber, du får fornøjelse af både den her halve time, der lige har været, og af bogen.